Jeg tager nu den sidste regneregel for denne gang inden for differentialregning. Redegør for differentiation af en brøkfunktion eller en quotientfunktion og anvend eksempler. Anvis og bevis differentiationsreglen for quotientfunktionen hx er lige med fx til med gx, hvor f og g er differentiable funktioner. Og altså sætning om differentiation af brøkfunktioner, hvor der både indgår en tæller, funktionen tæller og nævneren. Funktionen hx er lige med f af x divideret med gx, hvor gx er forskellig fra 0, fordi man må ikke dividere med 0, og begge funktioner f og g er differentiable. Denne funktion hx er selv differentiabel med differentialkvotienten h mærke x, og den er givet ved f mærke x, altså tælleren differentieret gange nævneren. Altså i tælleren står der f mærke x gange gx minus f af x gange g mærke x, og divideret med g af x i anden. Altså h mærke x er lige med f mærke x gange g af x minus f af x gange g mærke x, divideret med g af x i anden. I anvender 3-trinsreglen, eventuelt i flere trin end bare 3. Hx er jo defineret som fx divideret med gx, hvor gx er forskelligt fra 0. Og så husker vi fra tidligere, at vi har brugt, at delta f er lige med, altså funktionstilvæksten. Funktionstilvæksten der, den er f af x plus delta x minus f af x. Og det er ens betydende med, at vi kan isolere f af x plus delta x som fx plus delta f. Og tilsvarende har vi, at delta g af x plus delta x minus g af x isolerer g af x plus delta x er lige med g af x plus delta g. Funktionstilvæksten delta h, det er jo h af x plus delta x minus h af x, og den beregner vi. Bemærk, at h af x plus delta x er lige med f af x plus delta x divideret med g af x plus delta x. Og det kan man jo også skrive jo under de her omformuleringer heroppe, som f af x plus delta x skal jo skrives som f af x plus delta f i tælleren, og g af x plus delta x skal skrives som g af x plus delta f i nævneren. Og delta h er altså som sagt h af x plus delta x minus h af x. Og det vil sige, at det er lige med, f af, h af x plus delta x er jo lige med f af x plus delta x divideret med g af x plus delta x. Og derfra skal man trække h af x, som er altså minus f af x divideret med g af x. Og så får vi så, at det er samme som, tælleren f af x plus delta x skal skrives som f af x plus delta f. Og nævneren g af x plus delta x skal skrives som g af x plus delta g. Det var de her omformuleringer, vi havde heroppe. Og vi skal trække f af x til med gx fra. Så gør vi det, at vi tager der er jo to forskellige nævnere. Vi laver en fællesnævner, og en fællesnævner kan jo være g af x plus delta g gange med g af x. Og det så ganger vi de der to led i nævneren, ligesom var det almindelig brøkregning. Og den første brøk her, den skal jo forlænges med g af x både i tæller og nævner. Den er jo blevet det i nævneren, så skal man også gøre det i tælleren. Man ganger med g af x. Man ganger altså f af x plus delta f med g af x, står her. Og så bagefter minus, nævneren herover bliver ganget med g af x plus delta g, fordi der står g af x i forvejen. Så tælleren skal også ganges med g af x plus delta g, som der står her. Vi forlænger altså brøken herover til højre med g af x plus delta g, ligesom vi forlængede brøken til venstre med, den forlængede vi med g af x. Så regner vi ud. Jamen altså, det er jo det samme som, at det er det samme som,
skal lige stå en parentes her. F af x, der skal stå en parentes her. Og det er det samme som ganger ud, det er f af x gange g af x plus delta f gange g af x minus f af x gange g af x og minus f af x gange delta g. Og det skal vi dividere med fællesnævneren g af x plus delta g gange g af x. Og hvad får vi ud af det? Ja, vi ser, at det f af x gange g af x, det ryger ud både her og der. Så får vi det i tælleren delta f gange g af x minus f af x gange delta g. Så delta f gange g af x minus f af x gange delta g, og divideret med nævneren, som kan skrives som, når man ganger ud, det er g af x i anden plus delta g gange g af x. Ja, det var en lidt sej omgang for at finde differenskvotienten, altså delta h. Så skal vi have, det var funktionstilvæksten delta h. Funktionstilvæksten delta h, vi fandt en masse regnearbejde. Differenskvotienten, det er så delta h, det er delta x. Ja, og hvad står der i tælleren? Ja, man skal dividere med delta x, og det kan man gøre ved at dividere delta x op i tælleren her, som jeg har gjort her. Så kommer der til at stå der, ligesom der stod i forvejen, delta f gange g af x minus f af x gange delta g, til med delta x, og det hele står i tælleren, og nævneren er den samme som før. Altså g af x i anden plus delta g gange g af x. Og hvad kan vi gøre her? Jo, vi kan sige, at det er det samme som, skal jeg lige tænke mig om, det er delta f gange delta x, den er jo både i det første led og det andet led i tælleren. Ja, og så er det, det er delta f divideret delta x gange g af x divideret med nævneren minus fx divideret med nævneren gange delta g divideret med delta x. Sådan her. Ja. F og g er differentiable, det vil sige delta f divideret med delta x går imod f mærke x, og delta g divideret med delta x går imod g mærke x, når delta x går imod 0. Det benytter vi. Da g er differentiabel, er g også et konsonant, og som tidligere sagt, det betyder, at delta g går mod 0, når delta x går mod 0. Og det betyder så, at vores differenskvotient delta h, det med delta x, er, ligesom der står skrevet her, ja, det er delta f, det med delta x gange g af x, det med gx i anden plus delta g gange gx minus f af x gange gx i anden plus delta g gange gx gange delta g med delta x. Ja, hvad sker der, når delta x går mod 0? Så går den her differenskvotient ud f mærke x. Ikke også? Og gx bliver ved med at være gx i tælleren. Og i nævneren står der gx i anden plus noget, der går mod 0, fordi delta g går mod 0. Så går delta g gange gx også mod 0. Og tilbage står der altså f mærke x. Det var grænseovergangen. Når delta x går mod 0, for den her differenskvotient det er f mærke x. Divideret med gx, g af x, divideret med g af x i anden. Fordi man ser bort fra det her led. Og så minus f af x, divideret med gx i anden. Fordi man ser bort fra det her led. Delta g. Fordi delta g går mod 0, og delta x går mod 0. Og så skal vi gange med den her differenskvotient bliver til g mærke x, når delta x går mod 0. Derfor får vi det her led. Og vi kan sætte det på en fælles brøkstreg. G af x i anden er jo fælles nævner. Så får man, at vores differenskvotient
den bliver til vores differentialprocent, som der står her, og den kan skrives som f mærke x gange gx minus fx gange g mærke x, og delta er delt med gx i anden, og delta x går mod 0. Ja. Og man altså, vi får altså differentialprocenten h mærke x er lige med f af x til gx mærke, er lige med f mærke. I tælleren står der f mærke x gange gx minus fx gange g mærke x til gx. Det hele i anden. Gx i anden. Det var det, vi fandt her. Og så har vi vist sætningen. Så kan man så sige, nu kan man bruge nogle eksempler her. Det er, hvis hx er lige med fx til gx, hvis fx er lige med x plus 1, og gx er x i anden, så får vi jo, at fx er lige med x plus 1, så er et mærke x lige med 1, gx lige med x i anden, et mærke x er lige med 2 gange x. Vi differentierer over mærke x og får udtrykket, som vi viste før, og så sætter de respektive tal ind, eller udtryk ind. Hvis mærke af x, det var jo lige med 1, så står der 1 gange x i anden, fordi gx var 1, så står der minus fx, det var jo minus, altså x plus 1, fx var x plus 1, gange g mærke, som er 2x. Og vi skal dividere med g af x i anden. Vi skal dividere med x i anden, det er det samme som x i fjerde. Og det kan man skrive som minus, ja, det bliver x i anden, minus 2x i anden, det er minus x i anden, og minus 2x i tælleren, divideret med x i fjerde i nævneren. Jeg kan se her, x er jo en fælles faktor i begge led her i tælleren. Så kan man jo dividere med, ja, det er det, men man dividerer med x i fjerde både op i det første led og i det andet led. Minus x i anden til x i fjerde, ja, det er minus x i minus anden, og så minus 2x til x i fjerde, det er minus 2 gange x i minus tredje. Sådan kan man også skrive det. Og så er der denne her, find differentialprocenten for funktionen x i anden plus 3x, det er 2x plus 1. Brøkfunktionen hedder fx, det vil give x i anden plus 3x, det er 2x plus 1. f af x, det er tælleren, det er x i anden plus 3x. Vi differentierer tælleren, så får vi 2 gange x plus 3. Og gx, det er 2x plus 1. Og g mærke x er så lige med 2. Vi sætter ind i vores brøkform, eller brøkfunktion, eller differentiation af brøkfunktionen. Så får man for et mærke x, i stedet for et mærke x, går vi 2x plus 3, parentes, gange g af x, som jo var 2x plus 1, og minus f af x, som er x i anden plus 3x, står her, gange g mærke x, som er lige med 2. Det ganger man ud, og så får man så, ja, det viser sig, at tælleren bliver 2x i anden plus 2x plus 3, og det bliver med 2x plus 1 i anden. Ja, og jeg vil lige sige, skal ikke vise brøkfunktionen. Vi skal bare bruge formen. Vi skal bare bruge formen for differentiation som brøkfunktion. Så det der lange bevis, jeg havde, det er ikke noget, I skal redegøre for her nu. Differentier følgende funktioner. fx er lige med x plus 1 til med x minus 1. Og man sætter ind, ja, det er kort og godt, at det er x plus 1 mærke gange x minus 1 minus x plus 1 gange x minus 1 mærke til og med x minus 1 i anden. Bruger formen her. Og det er 1 gange x minus 1 minus x plus 1 gange 1 til med x minus 1 i anden. Og det bliver så, ja, hvad bliver tælleren? Det bliver x minus 1 minus x minus 1. Det bliver minus 2 og divideret med x minus 1 i anden. Og tilsvarende kan man, nu går jeg lige færdig her, fx er lige med x i anden plus 1 til med x plus 1. Og man sætter ind i formlerne, altså bruger formlerne heroppe, og gør det, og så ved at gøre det rigtigt af x i anden plus 1, mærke det 2x, og så videre, så får man x i anden plus 8x minus 1,
til den x plus 4 i